Halløjsa alle sammen, og velkommen til den her fyrværkeri-video. Nu skal jeg vise mit fyrværkeri, som jeg har købt i år. Jeg ved at det bliver måske lidt rystet, fordi jeg optager med min mobil, men det burde være okay kvalitet. Først så starter jeg med juniorkrudtet, og der har jeg købt 3 pakker Kraken Balls. Jeg har valgt ikke at købe noget stort junior-sortiment i år, fordi det gider jeg ikke bruge penge på. Så jeg købte 3 Kraken Balls, 3 pakker. Så købte jeg en pakke mini Kraken, 50 styk, det er sgu fint nok. Og så et heksehyld-sortiment. Det synes jeg er okay. Men nej, alligevel ikke. Fordi jeg vil have normalt de her små heksehyld, men dem havde de ikke flere, så købte jeg bare et heksehyld-sortiment. Så det er nogle large, det var nogle små, så det er okay. Så lad os tænke, at vi går til raketterne. Og der har jeg en pakke ekvator. Nej, 2 pakker ekvatorraketter. Det synes jeg er fint nok. Jeg ved, ja, det er bare sådan, de er lidt nogle brutraketter. De er okay til prisen, de kostede 50 kroner. Der er ikke så meget at sige til det, altså. Ja. Væk. Så købte jeg... Det er uheldigt. Ja. Så købte jeg en sydpol. Eller, den kan jeg tage sammen. Det viser jeg med. Og så købte jeg 8 af de her til 160 kroner. Kuglelyn. Her. Der er, hvad er der i? 48 gram i, jeg ved ikke. Jeg gider ikke engang vise det. Det er lidt. Der er i hvert fald 48 gram i, og det er også ligegyldigt. Jeg håber, I tror på mig. Nå. Og så købte jeg stjerneregn. Med alle de der stjernetegn på, der hedder jomfru, vægt. Ja, I ved det. Det er altid sådan noget standard, jeg har købt. Nå. Og så det var faktisk raketterne. Så jeg vise batterierne, som jeg har købt. Der har jeg købt et skypumpebatteri. Så det er fint nok. Det var fordi, at med det skypumpebatteri, der fik man en sydpolen-raket. Og normalt vil jeg holde mig langt væk fra de her sydpolen-raketter, fordi den der serie Polen, eller hvad det hedder. Det synes jeg ikke er skide godt, men nu kan jeg få det samme med en skypumpe, som der normalt koster 150, og den der koster en 50'er. Samlet koster det 100 kroner, så det var bare skide godt. Og ja. Nå, så en skypumpe. Det her. Nej. Og så købte jeg 2 dybede batterier. Ja, vinkelskud. Jeg tror ikke, det er det bedste batterier, men jeg tror det... Nej, jeg tror faktisk ikke, de skal gå. 2 for 100 kroner, så... Ja, jeg ved ikke. 49 skud, så... Og nogle gram, der er... Ja, okay, det kan I nok ikke se, men der er... Hvor står det overhovedet? Okay, der er 147 gram i. I kan ikke se det, fordi min fucking telefon, det gider jeg ikke at se. Så det er så dybet. Så har jeg ikke flere batterier fra til Hansen, der købte jeg kun en skypumpe og 2 dybet. Så købte jeg i Amafix, der købte jeg et Falcon-batteri. Fint, jeg havde det sidste år. Det er et okay batteri til en 70 kroner. En 70 kroner. Til 70 kroner. Det er sådan en okay batteri. Så. Og så købte jeg et til batteri i Amafix. Virkelig vildt. Jeg havde ikke set det i bladet, fordi jeg ved ikke, om jeg var blind, eller det ikke var i bladet. Men det kostede 50 kroner. 50 kroner for sådan et stort batteri. Og der er altså 295 gram krudt i. Og det har en kaliber på 25. Fuldstændig vanvittigt køb, synes jeg. Til en 50'er, sådan en stort batteri.
I kan se i forhold til dybet, så er det pænt stort. Så købte jeg også i Amafix. Jeg købte relativt mange batterier i Amafix. Så jeg kan få det uden at dø. 2 sekunder, sorry. Sådan her. Her. Fik en besked. Jeg fik et Orion, jeg købte et Orion batteri til 90 kroner. Jeg havde det ikke sidste år. Det var nok en fejl, fordi det er vist rimelig godt. Det har 221 gram krudt i, og en kaliber på, jeg ved ikke om man kan se det, det er nok lidt svært, men der er en kaliber på 25 mener jeg der. Så der er bare et kæmpe hul i midten her. 13 skud, man tænker det er ikke særlig godt. Men det er virkelig, det giver sådan en god effekt med noget crackling og sådan noget. Altså, anbefalet virkelig. Ja. Så er der ikke så meget mere tilbage. Så købte jeg i Tansen. Så købte jeg 2 pakker 50 mm Thundershot. Du kan få 3 for 80, og så kan du få 6 for 100 kroner. Så jeg tænker lige at vise en Thundershot. De er relativt meget krudt i, og de ser relativt lækre ud. Så kan se, de får den der med. Så. En 50 mm Thundershot. Super lækkert. Jeg har ikke haft den sidste år, men jeg tror, at den på videoen så ser den relativt lækker ud. Så lad os lige... Og der er vist godt fyldt op med krudt. Det er svært at se, men der er 36 gram krudt i, og det tror jeg er rigtig fint. Det er lidt skævt. Jeg skal se det. Nå, det er også lige meget. Den købte jeg 2 pakker af, og så skulle jeg selvfølgelig have et stort batteri, sådan lidt klokken 12 batteriagtigt, så 2 sekunder. Så fik man det store batteri frem. Det er pænt stort, købte jeg mig fik. Hvad hedder det egentlig? Marica? Eller et eller andet fucked up, jeg kan ikke finde ud af at tale det, okay? 71 skud. Det kan I se lige der. 71 skud. Vinkelskud. Super lækker. Jeg kan lige prøve at se herfra. Jeg ved ikke. Super. Det var det gamle Sirius batteri, tror jeg. Jo, det er det gamle Sirius batteri. Det kostede 200. Men så fik det ny indpakning og nyt navn, og så koster det nu. Jeg købte det til 290 kroner. Men jeg synes stadig, det er værd, fordi det er virkelig et fedt batteri. Lad os lige se, hvor meget krudt der er i. Den er vist godt fyldt. Der er 958 gram krudt i. I kan ikke se det. Den gider jeg ikke fokusere. Men det er også 958 gram krudt i, så det er næsten et kilo. Et kilo krudt. Og jeg er lige ved et sommerhus lige nu, så ja. Jeg tænker lige, vil have et overblik af det. I kan se i forhold, altså det er kæmpe, i forhold til sådan der skypumpe batteri. Prøv at se. Grande batteri, men det er lækkert. I får lige et overblik af det nu. 2 sekunder. Her er det. Batterier. Hæksyl, og så lidt hjuler herover. Thundershots. Det store batteri. Raketterne. Og jeg ved ikke, om jeg nåede at vise det, men måske det bare mig, der fucked up, men også det der stjernevejen sortiment. Og ja, det var faktisk det, jeg har købt. Der er omkring for 1200 kroner. Så det synes jeg er meget fedt. Og så har min ven også et krudt derovre. Men ja, det var egentlig det, så vi ses.